Vi skal spille Fortnite Battle Pass. Shove a foot up my ass. Okay. Jeg kommer ind ad din dør nu. Vi skal spille Rank Reloads. Det her det er højst sandsynligt med Rank Up Game. Jeg mangler kun 2% fra Diamond 3, så... Jeg er kun et plat nu. Hvor mange procent er du? Det ved jeg ikke. Jeg skulle ikke have landet her. Jeg er ikke så beholdt deroppe, der er mange mennesker. Vent lige, du skulle ikke lande her, Viller. Om det er du sidder i punkt. Nej, jeg gjorde sgu da. Ja, jeg er død, Vilfred. Vi spiller reload jo. Hvis man dør, så kommer man i live igen. Især... Jeg sætter en counter op i hjørnet, hvor mange gange vi hver er død. Okay, sådan en dead counter. Ja, og så står der A over Antons, og M over min. Ui, han er one-tap. Og jeg koger. Det gør jeg virkelig ikke. Jeg det gjorde jeg heller ikke. Nej, du skal ikke komme og hjælpe mig. Jeg er allerede over ved dig. Oh my days. Der er ikke nogen. Jeg var over ved dig, uden overhovedet at kigge, hvor du var. Ja, det var meget sjovt. Hey! Haha. Hey, du skal ikke... Ja, ved du hvad? Du skyer bare gamle. Død. Fuck! Så, skynd dig reboot. Der er nogen bagfra. Ja, men bare lad dem fight så. Du skal lige skynde dig, ikke? 2, 1. Altså, hvad? Hvorfor ved de, hvor i busken jeg sidder? Det må man ikke. En legendary duo pistol. Huh? Hvad så kiste der? Hvad er det der? Det er et hus. Jeg plukker folk dobbelt luft. Jeg kan ikke finde noget at ramme. Jeg kan seriøst ikke finde noget at ramme. Ui, der er nogen! Han er skadet til mig! Nice! Var det dig, det der? Ja. Good boy. Jeg skal bare ikke så tæt på efter, fordi så er man ikke død. Fuck, mit aim, det er ors. Så skal det jo heller ikke være en kamp om, hvem der har det dårligste aim, men mit det er altså lort. Hold din kæft. Nej, man skulle ikke bande så meget. Nå, jeg har det dårligste aim. Har du egentlig nogen rocket launcher skud? Meget specifikt. Nej, det har jeg ikke. Hvad er det så, den her den skyder med? Den skyder med 6-7 skud. Eller er det bare fordi, den har bare 7 alt? Hold kæft. Har du noget guld? Nej. Jo, jeg har 83. Ja, jeg vil gerne op til dig. Det må du ikke. Der er en menneske. Ej, jeg er lort. Ui, der er en eller anden, der lander her. Okay, der er lidt specielt med mig. Ui, han er ramt hårdt. Ja, hårdt i røven. Jeg skyder min Oh shit, Vilfred. Der kommer. Nej. Jeg Gør du ikke. Jeg kan se ham! Så sky ham. Hvor er han nu? Han er dernede. Han er dernede. Fuck! Jeg rebooter. Yes, han er død.
Jeg elsker sprayvåben. De er så klamme. Jeg vil godt have mit gamle loot her. Gør du bare. Jeg vil ikke have det. Det skulle da bare en god ting. Er det egentlig et bandeord, sgu da? Den her video er det. Okay. Der kommer også en band-counter op. Man kommer bare ikke til at kunne se noget på skærmen. Kommer bare ikke til at kunne se videoen. Og så kommer der også op en retning og peger, og så kommer... Ej, det gør der ikke. Det kan man se op i toppen af skærmen. Ja. Ja. Det er noget Fortnite, de har lavet. Det er Og det svært. overgår jeg heller ikke at redigere ind, så det er godt. Ja. Jeg har lidt brug for... Oj, shit, der er 2 på mig, men du skal ikke komme, Vilfred. Det er godt, fordi jeg havde, hvis det ikke var en mur i vejen. Oh shit, oh shit, oh shit. Det må man bare slet ikke. Der er nogen i samme bygning til mig. Ja, det er noget, jeg godt lide at høre. Ja, jeg blev skudt ned fra luften. Jeg er købt. Jeg når sikkert ikke engang at lande. Pis. Flygt, ja, det er godt det der. Er vi lille Det er godt, jeg vil bare købchat? gøre alt for det her våben her. Og den her kiste. Jeg ved ikke, om det er inde ved muren her, eller det er nedenunder. Jeg fandt den endelig! Ej, ham har jeg dræbt en gang det her game. Gjorde jeg alt det for ingenting? Og det er virkelig trist. Ui, død igen! Ham har jeg dræbt en gang. Det er Tæt. lidt trist, den her. Jeg ledte efter den her kiste, og så var der intet godt i. Og så samlede jeg den ikke engang op! Fuck er det, jeg Ej. laver her? Jeg bandede ikke. Bare fordi jeg fik sådan lyst, okay. Ja, det er da også helt fint. Det er der også plads til. Der er bare nogen, der er lidt anderledes. Der var nogen, der er lidt mærkeligere end andre. Bare en sådan. Og det må man ikke sige om andre. Prøv at være, hvis jeg havde autisme. Det har jeg. Så ville det faktisk, det ved du sgu da ikke. Eller det ved du sørme ikke. Det ved du sørme ikke. Ja. Ja, man må heller ikke bande. Ui, der er en menneske. En eller et andet sted. Oh my days. Hvad? Jeg skal ikke tage mig mit editing, jeg er bare lort. Boars. Jarr. Ej, det er lidt gay, det der. Ej, Vilfred. Det må man ikke sige. Otte, 7, 6, 5, 4, 6 jeg skadede ham 67. Jeg skadede ham lige 67. 6, 7. 6, 7, hold kæft. Man.
Nej, ikke igen. Ikke igen. Nu er jeg lige landet. Oh, nej. Ja, der var en mand. Altså, der er 2 mænd på mig, bro. Du kan ikke bare dø sådan der. Jamen, jeg blev jo sniffet i hovedet. Jamen, der er 2 mænd inde i mig. Wow. Jo. Skal lige lidt længere. Så jeg kan komme ind i det der hus. Jeg ser, om jeg kan campe i den her busk. Nej, derovre. Ja, men der er folk overalt. Så jeg har 11 liv. Fuck. Der var noget lort, det der. Hvad? Hvad? Ham der døde jeg også lige af, ham der du kæmper mod. Ved du ham, jeg kæmper mod? Ja. Jamen, jeg kæmper mod en duo, så. Nå. Kæmper Det var Loki fordi, han lidt sniffer mod mig. alle i lobby. Nej, fordi han har ikke en sniper. Altså, bro! Holy shit, man, han sprayer bare ham der. Han har ikke noget liv. Altså sådan, ikke noget liv i. Hvid liv eller? Han i virkeligheden. Han har ikke noget liv. Det er bare hvad man siger, han har bare ikke noget liv. Død. Jeg bare gå for en shotgun nu, så kan det være fint. Jeg ved ikke, hvad der er mere sikkert. Jeg knockede en, nu er han bare væk. Oh, men shit, skader storm 5! Ja. Ja. Jeg kan ikke ud i stormen for at hente noget healing. Er det der inde i zonen? Ja, tak. Så skal jeg bare se, om jeg kan komme derhen. Lige om lidt. Det var derfor, jeg satte et punkt. Oh shit! Oh shit! Oh shit! Jeg blev bare fucking beamet sekundet, jeg kom ud. Ja, nu sidder jeg oppe i et træ. Der sidder jeg også meget godt. Altså, I guess. Ej, Det er noget lort. Det er fucking ors. jeg er ikke død! Men hvad? Jeg er ikke død! Kom herhen så. Kom. Se om du kan komme herhen. Nej, det kan jeg fandme ikke. Man må ikke bande. Hvad er meningen? Og undskyld for, at det tog så lang tid, for at der kom en ny video ud. Jamen. Oh shit. Det er mig mod sådan 2 soloer og en duo, tror jeg. Jeg blev bare beamet. Der er no way, vi er i den 9. zone. Stormen skader 10. Jeg prøver bare lige at se, om jeg kan Stormen snige. skader 10. Ja. Jeg har ingen builds, altså. Oj, what the
Chok. Jeg var ved at få hjertestop. Ja, tak. Wank up. Diamond 3. Yeah, jeg fik 20%. Nå. Juhu. Skal vi lige gå tilbage til lobbyen og sige, at det her det var videoen for i dag. Eller. Bare kom tilbage til lobbyen. Hvem laver outro? Gør du bare. Tak fordi I så den her video. Forhåbentlig